Halløj, og velkommen til. Jeg har ikke noget webcam på lige nu. Det er der i videoen. Bare roligt. Det er bare fordi lige nu der er det pissehamrende varmt, så det er lidt voldsomt at sidde med det der lys ansigtet. I dag var det meningen, at vi skulle lege med de der køer. Fordi de er pissehamrende sjove. Jeg elsker dem. Nok det sjoveste, de har tilføjet i spillet. I hvert fald i den her chapter, tænker jeg. Altså, det er virkelig, virkelig, virkelig grineren. De er så disabled. Eller det er de ikke mere. Nu har jeg siddet og recordet en intro efterfølgende. De er lige blevet unvoldet igen, men det var voldet på grund af, at der var nogle glitches med det, hvor man fik godt mode og på en vis, usynlig og sådan ting. Så det er fair nok, de lige fjernede det, men det var altså kun træls dag, for jeg savnede den allerede rigtig meget. Men så, en eller anden grund, så, man skal ikke tro det, fordi jeg bruger den ikke så meget mere, men sniper simpelthen, der ramte jeg faktisk ret meget i forhold til Applier. Lidt af en gamer med en sniper, vil nogen sige. Så den brugte jeg faktisk en del, og jeg havde rigtig railgunnen i hånden. Fordi jeg er ikke så... Altså, Railgun den er virkelig OP, men det kræver også lidt, at man bruger en scanner, og den bruger jeg ikke rigtig, fordi... Det burde jeg faktisk gøre, fordi de er pishammer OP, og de er pishammer irriterende, men jeg gør det bare ikke så meget. Jeg har også ikke rigtig plads til dem. Men og det med, man kan ikke quickscope med en sniper og sådan noget. Ja, jeg... Eller med en Railgun. Men ja, I må lige nyde noget sniper gameplay. Jeg er selvfølgelig kun sniper, men jeg bruger den en del. Og så må vi lege med køerne næste gang. Fordi nu er de jo som sagt tilbage. Så ja, lad os komme i gang. But I won't do kan du, that. Kan du høre noget af mig egentlig? Ja, der er sådan en squeaky stemme hele tiden. Fanden er det ved at købe sådan en ventilator. Jeg kan stå på gulvet sådan ved siden af mig, der står sådan 2 meter. Nej, kønne, det hedder det ikke. Hvad hedder det? En ventilator? Ja, hvad hedder det? En fan? En tentivator. Undskyld, jeg har købt en tentivator. Som står sådan 2 meter fra mig, så jeg håber ikke, man kan høre det. I har allerede disabled inflator. What? Hvorfor? Ja, den der... det var ikke den eneste klip. Ja, blandt andet, og så er der også nogen, der fik godt mode. Så... Det er jo et godt mode. Det er det. Så den har de lige fjernet lige... Altså igen, det er ligesom, at de sætter dem ind. Jeg kan godt lide, at de sætter dem ind, for jeg kan godt lide, at der skal ske noget nyt. Men... De skal måske bare lige have testet lidt mere, inden de sætter tingene ind. Ja, yeah. Men jeg tror simpelthen, at det bare er det der med, at der er simpelthen så mange spillere, og de kan teste så ekstremt lang tid, men de altså ja, det er nok. De finder først ud af tingene, når de kommer in-game. Fordi vi kunne jo, altså vi sad jo og spillede et par games, og sådan, der var jo ikke noget galt med dem, og vi mødte heller ikke nogen, hvor der var noget galt med dem. Nej, det er ret nok. Altså, så... De kan jo sidde og teste i flere timer, uden der er sket noget. Men lige så snart det kommer ind i spillet, når der er en million spillere, der spiller på samme tid, så er det jo klart, at så... Ja, det er ret nok. Og det har de jo ikke testkapacitet til, jo. De kan jo ikke hyre en million spillere for... Det er ret nok. Det skulle vist blive taget efter 10 sekunder, når gamet er gået i gang, frem for de der 40 sekunder, hvad det tog før. Det stod der på Twitter, jeg ved ikke, om det passer endnu. Her gud. Nice. Han er også slow ham der. Nice. Teamwork makes the dream work. Nu kommer der nades. Men der kommer også sådan en... Ja, nu skal vi lige se, om det så går 10 sekunder. Vent, jeg skal lige have... giv mig... Ja, kan jeg nå det? Jo. Er Twitter telling the truth? Ja, yeah, det er de. Nej! Jeg har den. Jeg har kun 20 sekunder tilbage. Ja, lige har noget tid også. Jeg tror kun, der er også et andet hold herinde. Kan du bare tage tid, så står jeg ved den her? Ja, yeah, jeg kan ikke se noget tid overhovedet. Jeg tror også, der spawner mindre tid, når nej, man lægger så mange. Nej, det er fint nok. Okay. Det er normen her. Jeg tror, der spawner mindre tid, jo færre der herinde. Nej, den skulle lige tage noget liv der. Åh. Det er sgu da lidt hyggeligt, det her. Wiggle. Jeg kan måde, mens. En UFO på... Oh, nej, en UFO. Ej! Jeg må ikke holde dig mere, åbenbart. Okay, der står nogle keeper mig. No. Nej, 110. Hvordan kommer man ned og sådan der? Jeg ramte en. Det er ikke UFO noget. Jeg er min UFO.
Jeg launcher lige, bare lige for at komme ind. Der er en død i stormen. Den er nok en fra hvert hold. Jeg er vant til at trykke på den mere, når jeg er i virkus, så kommer jeg bare ud af den. Jeg er jo lige enig i den her, kan jeg det? Nej, okay. jeg kan godt lide, at de begge to stilles op på siden, når de begynder at skyde. Det har jeg ikke regnet med. Der er en lidt sydlig sværm af UFO'er. Sydlig sværm af UFO'er, der trækker lidt mod øst. Ja. Så de er nok ikke svære. Nej, ikke svære. Jo. Lidt mod Sverige i morgen, måske. Ja, det ser i hvert fald ud, som om det er den vej, at vinden blæser. Ja. Men nok om vejret tilbage til dig, kønne. yes, men jeg var med i vejrudsigten også, jo. Tilbage til mig, ja. Wait, der er faktisk mange mennesker her. Jeg må vel også hellere ned. Nå ja, så er det. Ej, der er lidt sent nu. Du skal da også længere ind, tror jeg. Ja, det skal jeg også, men jeg kan tage den her sådan, ting her. Yes. Kønne, kanin, du er fin. Jeg har ikke taget BT. Er jeg for langt væk? Jeg vil have taget herfra. Jeg tror, jeg er for langt væk. Nå, vi ses. Ej, nu fik. Jeg er nok med. Jo, du gør. Hvad laver du helt derovre? Hvorfor siger du, at jeg skal komme tæt? Nufi! Jeg havde jo lige glemt det der! Jeg kan godt lide, du advarer mig, om jeg er for langt væk og sætte dig. Jamen, jeg havde sgu da glemt det, den var så hurtig. Jeg døde lige til botten, kønne! Det var fordi, jeg ville også kun bruge min raygun til at dræbe ham, og jeg havde masser af liv, så det er meget liv. Ja, så kan du ikke mobbe mig mere, det er faktisk lækker nok. Det kan godt lide. Nå, nu skal pappa kønne nok komme og vise dig, hvordan man kan. Jo. Den er bygget en vej til at søtte folk. Jeg ved, at jeg bliver sniped på vej, hvordan er det bare en fucking snipe. Nej. Fuck, de er alle steder jo! Nå, okay, et skud. Ad. Jeg mistede sig for, når han ikke er stille. Det er knap så godt skud. Han skal lov til Riz. Han er ved! Nej, det var han ikke. Det var han ikke, nej. Jeg tror, han var hvid. Jeg synes, han så var han. Han var ikke hvid, gønne. Det var han ikke, nej. Det er hans. Godt død, han kan. Han er hvid? Nej, det er han ikke. Men det er ellers godt call. Gønne, du lukker ikke af! Okay, du bliver sgu da ikke snipet her. Okay. Først har vi også... Okay. Der havde din svampebob firkant der lige. Det gør den lidt, ja. Hallo. Det er ikke så fedt. Hvor er det lige, der er big shield, sådan her? Ja, okay. Så de virker altså ikke mod snipers, for det var i hovedet, det der. Den... Ja, så damage går nok igennem den. Nå, får du helt blå i hovedet. Kan du ikke få luft? Nej, jeg er en smølf. Hvis du var en smølf, så skulle de lave en nyt navn til dig. Whiny bitch smølf. Wait, what? Du ville bare være smølfine, tror jeg. Ved du hvorfor de skulle lave den til dig? Fordi han er whiny bitch. Fordi du var en whiny bitch. jeg tænkte, det lå lidt i navnet, så... Jeg hader ikke for nogen shotgun, det lort! Vent, jeg er lige... I can be your savior, baby. Jeg skal nok holde øje bag ved dig. Godt. Jeg ved godt, når jeg rammer dig her, når jeg peger den anden vej. Alene. Den ene saben crack. Ja, nok. Og det er selvfølgelig ligegyldigt, at jeg rammer ham 200. Her er det, jeg lige launcher op, fordi at, der kommer en UFO. Det er bra. Ja, det gør det. Der er et launchpad hen mod fodboldbanen, hvis der sådan en bil. En bil er bedre. Der er også en strøm. Det er også bedre. Ja, det er det nemlig.
Jeg tænker, jeg smutter lige. Er min glider også usynlig ved dig? Nej. Ah, okay. Det er bare mig. Det er fanden på, hvad sådan en glider du har. Ja, jeg tror, jeg har en par fly. Ja, men det er i hvert fald det, der er hos mig. Okay. Og tjekker den på nogle to. Ja, det kan vi godt. Men det er kanon. En RPG. Det er faktisk... Det er faktisk... Det er også en kanon for en art. Full rockets. Og en shotgun. Det er også lækkert. Det er dumt, nej. En pulse rifle til gengæld. Det er dumt. Det er rigtig dumt. Det er det. Der ligger 6 minus der. Ja, jeg kan ikke holde den. Åh, shock, jeg fik, man. I like boats. Boats. Hvis du siger det, og det er vildt så... Du lyder simpelthen så jysk, når du siger det. Boats. Jamen det siger de i den, I har med din mother. Boats. Det ved jeg godt, det ved jeg godt. Det er fucking jyder, man. Nej, det lyder sjovere, når man siger det sådan. Boats, min ven. Det lyder faktisk mere som en på Lolland. Spots. Okay. Har vi launchpad? Nej. Dænge. Han stikker, han får mig op, han død. Ikke to. Jeg vil gerne have et kill det her game. Har du ikke noget kendere? Det er all you, Nufi. Skal jeg lige skade ham lidt, eller sådan noget? Jeg kan lige heal dig. Nej. Vi er ved med at heal mig, bitch. Ja, du skal bruge en masse healing, kan jeg se. Han er ved. Amado, let's go! Jeg må, altså, dengang jeg så, at du rappede selv med RPG'en, der tænkte jeg, at jeg må hellere lige skyde lidt. Nej, han skød med en shotgun. Nå, jeg troede, du var RPG. Okay, ja, jeg ramte ham med en RPG. Nå, okay. Okay. Er du heller ikke typen, der RPG'er dig selv faktisk så meget? Det er mere mig, der gør det. Ja, men jeg er faktisk lidt det, man kalder en RPG. Ja, det er du. Det er ærgerligt, at de er der så lidt. Ja, for ellers havde jeg spillet World Cup. Jamen, det er det. Så jeg rammer lidt bedre i dag, end jeg gjorde de sidste par dage. Jeg ved ikke, om det er bare fordi, jeg er on fire, eller er det fordi, om det er bare fordi, det er som det, det er varmt. Det var en god sætning, var det ikke? Jo, det var en rigtig gønne sætning, det der. Det er som det er, det er varmt. Jeg siger det ikke så tit, men nogle gange er det fuldt bare. Nogle gange, så går din hjerne lige baglås. Ja. Hvorfor køber jeg en skar? Det er måske dumt, når hvis vi får lige for guld herop. Men var det en guldskar? Nej, det var kun en lille, ja. Det er jo godt over, hvad jeg gør det, for jeg får alligevel ikke nogen skar eller shotgun deroppe. Jeg får kun de der laser og skoler. Nå, det er rigtigt. Så vil du få min skarpeste. Timeren. Jeg tror, det er for sent. Jeg tror ikke, vi kommer op. Tror du, den er fucked? Ja, tror jeg. Jeg tror, vi er for langt ude af range. Måske. Nej, for så vil vi ikke have det her. Men det er bare jamen, fordi, det, vi kommer ind sent. Vi kommer ind for sent, tror jeg. Jeg kører din skarpe. Flip er fucked. Det er vi aldrig, hvis vi lige var bot. Okay, det var mig. Men vi blev taget med 2 minutter senere. What? Men er det her bots, eller hvad? Det var det ikke. Nej! Fuck, du er også heldig, at det lige præcis er 66 væk. Men det er sgu da kalkuleret. Cirka. Jamen, du vidste sgu da ikke, at det var 66. Nej, jeg vidste godt, det var noget om derpå. Okay, Køn, du rammer godt i dag. Go tæt. Du er helt blæst. Sådan er den, når køerne er væk, så. Nu må jeg være en goat i stedet for. Fuck, sidder han ikke og racer? Nej, det gør han ikke. Det gør jeg ikke. Sådan. Fuck ham i hovedet. Hit it. Pock ham in his head. Ja, yeah, pock ham in his head, ja. Jeg kan ikke nogen snipe med. Kønne! Hilfe! Kommer direkte hjem. Han er nede. Wow, den falder ned på mig! What the fuck? Nej, han lagde på mig! Okay, det er fandme også uheldigt, det er jeg. Ja, jeg kan godt se det. Switcher du? One more time. Rykker han så der? Hvad er det for et tidspunkt, rykker sig på? Åh, det er der ikke fucking af. Ellers var det en meget sød enemy, der ikke ville skyde. Jeg tror ikke, at jeg lagde dig at skyde. Der er nogen i den her bygning.
Det havde været en meget ond teammate, der skød efter dig. Det havde det faktisk været. Jeg har launch bare væk. Fuck it. Hvad du er? Jeg magter ikke mere. Nej, jeg lavede kønne launchpad! Åh oh, nej. I er ellers rigtig gode, har jeg hørt. Men det fungerede faktisk. Åh. Oh. Det er bare lidt ærgerligt, bare rydde rigtig op i tre. Det har jeg lavet en også. Nej. Jamen, vi fik lige sådan en boost over af. Jeg kan perfekt, godt lide det. Perfekt. Scan it. Den bliver scanneret. Okay. Ej, hvorfor er det alle har skidt? Jeg ved ikke, jeg har også en nu, men jeg bruger den jo ikke så meget. Han er begyndt sødt om jer. Fuck. Oh my god. Det er der skudt på begge hold. Og begge hold havde scanner. Jeg skal måske igennem mit launchpad. Jeg kan godt se. Vent, det skulle blive forkert, hvor man havde. Ej, det er også uheldigt. Det er super fint, det her. Nej, jeg ramte ham før med en sniper. Lige at launch. Det er fedt, det her. Ja, wait. Jeg blev konet. Nå, jeg ved dig. Åh, fedt. Nope. Scanner, de skal søge bare fuck off. De er så... Ej, det hører bare ikke til, det spil her. Og igen, ligesom med altså, UFO'er, de må også godt ligesom være der. Ligesom med UFO'er. Men de skal... Der skal ikke være infinite skud i dem. Nej. Altså bare giv... Det er fint nok, de har mange. Bare giv dem et cap. Altså, de må ikke bare kunne holde hele spillet. Nej. Det går over, det ikke er 10 sekunder. Så altså, vi har faktisk blevet taget med... Ja, oi! Okay, det var fuldt random, men det er også fint nok, så kan man ikke sådan planlægge det. Det gør det sådan lidt mere random. Det kan godt lide det. Fuck, det var varmt, man. Ja, men altså, det er også... mit bord er også bare helt vådt. Hvad? Jamen, det er min arm, sådan... Åh, ja. Det var lige, ja, det er det helt... Jeg var ude at løbe i går, ikke? Mhm. Der kom ind, der vred jeg min trøje, sådan... 10 gange eller sådan noget, der kom, det var bare sådan en vandfald, der kom ud hver gang. Jeg tror seriøst godt, jeg kunne fylde det normalt glas op i mit ved. Ad. Og det er no shit. Men sådan er det altid med mig. Også om vinteren, når jeg er til fodbold og sådan noget. What? Okay. Du ser en anden også der? Ja, det gør den. Jeg skal bare låne den med. Fuck! Låne shit ind i mig? Ja. I 30. Har du egentlig en ganebøjle? Ej. For nogle gange så lyder det nemlig sådan, når jeg snakker. Nej, det er ikke. Jeg har haft... En lille periode. Nå, så tænkte du bare, da du stoppede med det. Ja, så fortsætter vi bare. Jeg skal ikke stoppe med at snakke sådan. Nej, vi fortsætter bare. Tænkte bare, det er en af de eneste positive ting, der kommer, når vi er sådan en bøjle i kæften. Det er da, at man lyder som en helt. Ja, det er simpelthen det. Det fortsætter jeg med. Skulle lige vente et halvt sekund. Nå ja, så ikke du var så tæt på mig. Det er selvfølgelig ærgerligt, du ikke er bedre. Ja. Bitch. Nej! Hvorfor rammer den et træ der, dommer? Det er jo ikke træ. Dumme træ. Hvorfor er det ham der igen? Nej! Hvorfor er det, man kan skyde, når man er inde i et fucking... Ej, lortet træ. Tid. Yeah. Jeg er skamet af træer nu, for jeg kan ikke lide det. Kønne! Men jeg kigger, der er ikke nogen orbs nogen steder. Der er nogen på bakken, lige den. Au, okay, au! Men jeg er ikke lyst til at leve alligevel, så det er fedt. Jeg lever. Controller player? Ah, det gjorde i hvert fald ondt da. Ham der skulle jeg så bare skyde efter, fordi... Okay, what? What? Jamen, det er det. Jeg har 105 på den ene. Og jeg er død. 105 på den anden. Wait. Jeg holder engang isen i hånden. It's flying! Jeg var på den inden jeg kom ned. Wait, what? Jamen, jeg har også prøvet nogle gange, hvor man godt kan trykke på den, og så går den væk igen. Jeg
Var den? Den var ikke nede på mig. Nej. Nej. Nå. Mm. 15. Gal, jeg rammer godt med en sniper lige nu. Jeg skød mig igennem hans væg. Han er mad. Er du snip-dipperoven? Ja. Jeg vil ikke lige, min skud ikke lige sidder i hovedet. Sådan. Det må der ikke være så mange af, men... Det med, man lige rammer egentlig også i kroppen, det er altså også lækkert nok. Det er bare lækkert, det går. Det er det. 89. Nice. Men er det en bot? Nej, det er det dobbelt væk. Hans movement var bare lidt body. Body. Body-bot-dyr. Han er nok. Nok den ene af dem. Oh, they are burning. Ah, de døde væk, Tom. Jeg kommer. Okay, Kønne, what the fuck? Jeg har været væk i, hvad? 2-3 minutter nu, og du har stadig ikke rebootet mig. What? Ja, men jeg vil rigtig gerne. Prøv mig. Så lige stille dernede. Lige her stille. Ja, vi tager det der. Unbenøjt, men det er også fint. Fuck. Åh nej. Det er selvfølgelig træt, jeg ikke finder at hoppe. Launchpad denied. Ja, det kan jeg ikke nøje. Oh no. Problemet er, at han nu er hans væg i vejen. Mate, du får ikke noget ud at skyde mig. Mate. Åh, han død. Han havde nakket ham. Nå, okay. Nå. Ah, der vil jeg sige, de havde lidt fordelen ved at være to, og... og alt de kunne spamme. Og scanner, og... Åh, hej, gør. Ja. Scanner var næsten det værste, for det med, at de kunne sidde vi så i vejen. Ja, No. Det er det nye kønne launchpad, det der. Ja, det er man ikke lov til at launche overhovedet. Det er også det launchpad, når man mest har brug for det. Det er ja. Så hoppe forbi det, så lader det blive smadret af modstanderen. Jo. Okay. Hvor? Okay. Se, sådan noget der vil du, sådan noget kunne du ikke høre for en måned siden. Er det, nej, det er faktisk åh, jeg skal virkelig have den der indstilling tilbage igen på Discord. Han død! It's a Jeff, buddy! It's a me, Jeff! My name is Jeff! My name is Jeff. Jeff. Ej, hvor fanden, hvad er det for noget det her? Hvad er det, for noget? Ja, kommer nu. Jeg fik bare sådan en fuck, hvor jeg glidede lige ned, uden at krykke mig. Frakker ham er en løv. En med 1 HP der. Oh, ikke helt derop, men op lige over os. Det falder nu. Oh, du var derop. Ja, en semi. Fuck. Vent, du tog ikke engang damage. Oh, kan du komme over mod mig måske? Ja. It's a Rappo. Hej, Rappo. Ja, jeg ved ikke, hvad han er. Det er ikke så seriøst. Det er selvfølgelig ikke så fint. Det er super anti. Jeg kommer lige tilbage. Ja. Ikke så langt for dig. Sidder der, okay. Nå, en over nordøst. Okay, kønne, du er altså bare Mr. Sniper Rifle. Det var kukket rigtig galt, det der. Nå, du har også en RPG. Ja. Jeg har bare ikke nogen skud. Hvor har du mange skud ind? Åh, jeg troede, jeg var et helt andet sted. Oh my god. Ja, okay. Ja, yep, det er jeg skal tænke. Ej. Hvad, var det dig selv? Nåede du dig selv? Nej. Ah, okay. Men nej, jeg vil have det store skål med. Fuck. Ikke jeg smed min shotgun. Ikke dø i zonen. Kan jeg smide min shotgun? Det er ret uheldigt. Jeg har et stort skål til dig også. Okay. Så er det helt fint. Nej, det er da ikke det smarteste sted, ikke? Man er så. Nej! Så sidder der nogle D'er, hvad? Så sidder jeg sgu i busken. De laver en kønne Nufi special. Åh, hvem sidder i busken? Det er ham, der vi fighter mod før. Han har dræbt mig 3 gange, hun der. Oh my god, man. Jo, måske lidt mere... han er 16 HP. Okay, jeg er ikke ret ved, at de begge to kom faldende lige ned samme sted. Nice, no way. Dang it.
Det er sgu en loco. Ja. Yeah. Thanks for gamings. Selv tak. Håber næste gang vi spiller, at konen er tilbage. Hvad siger du? Jeg håber, at konen er tilbage næste gang vi skal spille. Du har da været der hele dagen. Fuck you.